medalje i is derovre, ikke? Sofia valgte det her karamellis. Ja, så godt ud. Wow, hvad Sofia. Ja. Jeg sætter mig lige ved siden af dig. Sæt du dig op, Sofia? Sofia, kan du rykke dig der? Sofia, sæt dig ned. Vil du åbne min for mig? Det var godt. Tak. Nej. Du skulle da ikke vide af den, Thomas. Kan I se Amalie nogen steder? Se lige Amalie komme ind, Thomas. Ja. Hun er på vej, Sofia. Ej, se min ben. Vil du lige holde den? Ej. Det er godt, vi er i badeland. Smager det godt, Sofia? Smager det godt, Malle? Nå, hvad siger du, Sofia? Lækker det. Skal du prøve rutsjebanen med Malle bagefter? Eller, ja, hvad for en rutsjebane? Røde, tror jeg. Skal du prøve den røde? Så prøver jeg at lukke Sofia op i den blå. Skal du prøve rutsjebanen med far, Sofia? Jeg vil prøve den blå. Hvad hedder den far, skal op og prøve nu? Tornado. Tornado? Skal far op og prøve tornadoen? Ja, og jeg har prøvet pipeline med far. Prøver du det? Ja. Var det sjovt? Ja, ja. Og man får et glas, inden man kører ned. Nå. Skulle du slet ikke prøve før til næste år, hva? Du er lidt for lille. Jeg tror, man skal være lidt højere end det derovre. Du siger lige, når far han kommer ud, Malle. Se, far han kommer ud der, Sofia. Lige om lidt kommer far ud. Ja, han kommer ud. Man tager sådan en båd, og så kommer man ud. Jeg er meget spændt på at se, når Thomas kommer ud af tornadoen. Det er spændende at se. Siger du lige, når far kommer ud, Sofia? Ja, Malle. Og du har også prøvet. Er det den store far kommet ud af? Ja, jeg kom ud af den lille. Du kom ud af den lille? Nej, det der tornado. Okay, skat. Nu må far snart komme ud. Jeg håber, det bliver Thomas næste gang. Fordi jeg prøver på ikke at filme eller optage andre mennesker. Det er jo ikke sikkert, at de er interesseret i at blive filmet. Vel, vi prøver på kun at optage far, ikke også, Sofia? Sig lige, når han kommer, Malle. Amalie har som sagt prøvet den derovre med det lille hul, og nu skal Thomas prøve tornado med det store hul. Ej, nu kom Thomas! Nej, jeg troede, du kom ud af det store hul. Var det sjovt? Jeg troede, du kom ud af det store hul, Thomas. Man må ikke køre ned i den der. Nå! Man skal ikke køre i den der, og man skal være mindst to. Nå, okay. Det bliver ikke den her. Var det sjovt? Ja, det var sjovt. Ja. Så det var den, du prøvede med Amalie, du kom ud af? Ja. Okay. Hvad er det, Malle? Går jeg godt? Nej, nu tror jeg
at du har prøvet den to gange. Nu skal vi ud og finde noget. Jeg må ikke engang prøve den alene. Ja, du er lige ved at være der, skat. Du er lige ved at være der, skat. Nu skal vi hen og blande fredagsslik. Skal vi ikke få blandet noget fredagsslik? Skal vi gå og blande fredagsslik?